Du sidder meget ned i løbet af dagen, så kan du blive stiv i ryggen, hofterne og hele vejen ned til dine ben. Måske hæver dine ben endda op og bliver tunge, fordi der siver væske fra blodkarrene ud til dit væv. Men du kan nemt gøre noget ved det. Bare komme op og stå en gang imellem og få gang i blodgennemstrømningen. Og det kan du gøre med denne uges pleaser, computerben. Skal du prøve?